Enevælde det er en styreform, hvor kongen har uindskrænket magt, så det vil sige, at al magten formelt ligger hos kongen. Og det var den styreform, vi havde i Danmark fra 1660 og til 1849, men det var bestemt ikke noget, vi kun så i Danmark. Enevælde det er den styreform, der dominerer i Europa fra 1600-tallet og så til midten af 1800-tallet. Og hvis vi skal prøve at forstå, hvordan det lykkedes for de her konger at centralisere magten, så skal vi først blive klogere på, hvordan samfundene de var struktureret og organiseret, før vi fik enevælden. I middelalderen der har vi det, vi kalder det feudale samfund, og det var et system, hvor kongen i første omgang tager landets jord og fordeler det mellem nogle vasaller. Og en vasal, det betyder en, der er underordnet. Så i kongens tilfælde, så vil det typisk være nogle adelsfolk, så de her adelsfolk de fik altså et landområde, som de så havde ansvaret for. De fordelte så jorden videre igen til nogle af deres undervassalder, der så fordelte jorden videre endnu en gang til nogle bønder. Så det var sådan systemet fungerede. Det var meget hierarkisk opbygget, men det fungerede altså i udgangspunktet på den måde, at de her adelsfolk de lovede at være lojale over for kongen. Til gengæld så fik de altså noget af landets jord. Adlen den voksede sig stærk i løbet af middelalderen, og når vi ser på det her system, så var kongen en ret svag central magt, når vi sammenligner med, hvordan det blev senere i enevælden. Og det er der en række årsager til. Først og fremmest så havde kongen en udfordring, når han skulle i krig, for han havde ikke sin egen store her til at stå. Han var afhængig af, at de her adelsfolk de samlede soldater til ham. Det var simpelthen en del af aftalen. De fik lov til at varetage noget af landets jord, men til gengæld så skulle de bistå ham med soldater, når han havde brug for det og skulle i krig. Så øh, kongen var altså udfordret af, at han skulle bruge adlen, når der skulle skaffe soldater. En anden udfordring for ham, det var, at han havde svært ved at holde styr på, hvad der foregik rundt omkring i landet. Hvis han nu eksempel gerne ville kommunikere eller give en ordre til de her provinser, jamen så kunne det tage øh, uvis før øh, de her beskeder de kom ud i hele kongeriget. Så kongen han havde også en udfordring med kommunikationen. En tredje udfordring han havde, det var, øh, når han skulle opkræve skatter, og det hænger sammen med det økonomiske system, der var i middelalderen. Dengang der havde man det, man kalder natural økonomi, og det var sådan en form for bytteøkonomi, hvor man byttede varer med hinanden. Det skyldes, at efter Rom og Riede sammenbrud, så er der ikke rigtig nogen penge i omløb, og derfor så er man nødt til at bytte ting med de folk, der bor omkring sig, for at skaffe de ting, man har brug for. Så det vil sige, at hvis jeg har brug for en hest, så er jeg måske nødt til at bytte mig til den for en tynde korn, så derfor så går folk og bytter med hinanden, og det er en udfordring for kongen, når han skal opkræve skatter. Når der ikke rigtig er nogen penge i samfundet, så er du nødt til at opkræve dine skatter på andre måder, og det gjorde man jo så i form af de her naturalier, det vil sige, at skat blev betalt i form af korn eller fødevarer. Men problemet med det, det er, at sådan nogle ting, de er ikke så nemme at transportere fra landets forskellige egne, og så ind til kongens skattekammer. Så systemet fungerede på den måde, at det blev de her adelsfolk, der sad rundt omkring, der fik lov til at forvalte og fordele de her skatter i de områder, hvor de var. Så det vil sige, at de her skatter de blev typisk brugt i de områder, hvor de også blev opkrævet. Så I kan nok se, at det her system det fungerer på den måde, at de her adelsfolk de giver kongen soldater, de giver ham legitimitet, de giver ham loyalitet. Til gengæld så får de altså nogle landområder, hvor de kan indkræve skatter og forvalte og fordele tingene langt hen ad vejen, som det passer dem. Det her med, at adlen var stærk og kongen var svag, det så man tydeligt, når en konge døde, og der skulle en ny konge på tronen. For i del af middelalderen, der var det faktisk sådan, at adlen og stormændene de udpegede og valgte den nye konge. Og som tiden gik, så blev det mere og mere kutyme og mere og mere almindeligt, at kongens søn efterfulgte kongen. Sådan blev det tidligere nogle steder end andre. Men det var altså ikke noget, der skete automatisk. Så hvis en ung kongesøn gik rundt og tænkte, hold op, nu skal jeg rigtig være konge, det bliver fantastisk. Så er hun altså afhængig af, at han havde en far, der kunne lave nogle gode politiske aftaler og sikre, at det skete. Når de her konger de så kom på tronen, så skulle de til med underskrive det, der kaldes en håndfæstning. Og det var sådan en aftale for, hvordan kongen måtte opkræve skatter, hvornår han måtte erklære krig, hvordan der skulle vedtages nye love og sådan nogle ting. Og hvis kongen nu brød den her håndfæstning, så kunne adlen finde på at lave oprør, og nogle gange kunne de også finde på at afsætte kongen. Det har vi konkrete eksempler på i Danmark. Det skete for Christoffer den anden, og det skete for Christian den anden. Så vi kan nok se, at hvis kongen vil stå stærkere, og hvis han vil centralisere magten, så kræver det, at han styrker sin position over for adlen. Derfor har han brug for, at der sker nogle ting. Han har brug for at få en større del af landets skatteopkrævninger selv, han har brug for at få sin egen stærke her, så adelen ikke kan tro ham, og han har brug for at få en bedre kommunikation og et stærke byråkrati, der kan sørge for, at han får kontrol over sine undersåtter. Efter middelalderen der kommer renaissancen, og i den periode der begynder pengeøkonomien at blomstre igen. Og det skyldes, at nogle af de store og rige byer i Norditalien, de laver mønter, og de begynder at lave bankvæsen, så folk begynder altså at handle med penge igen. Og det er en kæmpe stor fordel for kongen, fordi penge de er nemmere at transportere end de her naturalier, jeg talte om tidligere. Det er nemmere at transportere penge, end det er at transportere heste og får eksempelvis. Og en anden stor fordel med penge, det er at hvis du tager dem og lægger dem ind i et skattekammer, så ligger de ikke rådner, som korn vil gøre. Så penge er rigtig smarte. Og kongen kan derfor kræve, at en større del af landets skatteopkrævninger bliver betalt som penge, så hans skattekammer begynder at vokse stille og roligt. Noget andet, kongen finder ud af, det er, at man behøver faktisk ikke for de her adelsfolk til at stå for skatteopkrævningerne. I stedet for kan man gøre det, at man kan uddanne nogle embedsfolk, som kun er lojale over for kongen. Så det vil sige, at kongen han ansætter nogle embedsmænd, og de skal så stå for skatteopkrævningerne, og de skal sørge for, at kommunikationen mellem kongen og de forskellige provinser bliver bedre, og kongen han betaler dem godt for at gøre det her, så han har fuldstændig kontrol over dem. Så kongen begynder at få mange skatteindtægter, og mange af de penge, der ender i skattekammeret, dem bruger han på at hyre en professionel her. Så nu får kongen altså sin egen store her. Tidligere der havde det været sådan, at rytteri havde domineret slagmarken, men kongen han investerer i soldater, der kan gå i fodfolksformationen med skydevåben og kanoner. Og den her nye måde at føre krig på, den ender med at udkonkurrere rytteriet. Kongernes herrer de vokser og vokser, og vi ser de største herrer, vi har set i Europa siden Romeriet. Og, og øh, det ender også med, at kongerne bliver de stærkeste militære magter. Det betyder, at adelen ikke kan tro dem. Kongerne de ender stille og roligt hen ad vejen med at blive militære magtmonopoler. I middelalderen der havde kongen også været udfordret af, at han skulle dele magt med kirken, men meget ændres sig efter reformationen. I de områder, der blev protestantiske, der ender kongen med selv at blive kirkens overhoved. Og de områder, der forbliver katolske, der mister paven så meget magt, at kirken ikke længere kan have indflydelse på, hvordan kongen reelt agerer. Så derfor så bliver kongen mere og mere magtfuld, og det kommer i særdeleshed til udtryk ved, at kongen han stopper med at indkalde til stenderforsamlinger. Stenderforsamlinger var sådan nogle politiske møder, hvor kongen han hidkaldte repræsentanter fra borgerskabet og fra gejstligheden, altså kirken, og så fra adelen. Og på de her forsamlinger, der sad man så og talte om forskellige politiske sager, og kongen fik indblik i, hvad landets forskellige stænder de mente om forskellige emner. Men øh, i takt med, at kongen han bliver mere og mere magtfuld, så stopper han simpelthen med at indkalde til de her møder, og det er der jo et stort signal i. Kongen han behøver ikke at høre, hvordan alle mulige andre de går og tænker om forskellige ting. Kongen han kan selv beslutte de ting, han nogle gange ønsker. Frankrig er det europæiske land, hvor vi i første omgang ser den her styreform fuldt udviklet, og den franske ene den ender med at blive rollemodel for de andre europæiske kongehuse. Her ser vi i første halvdel af 1600-tallet, at den franske konge han styrker sin position over for adlen, og det gør han med udgangspunkt i de greb, jeg har talt om. Stærke byråkrati, flere skatteindtægter og en stærk kongelig hær. Og den franske enevælde, den når sit højdepunkt under kong Ludvig den 14. Han var på tronen i 70 år, og mens han reagerede, så blomstrede den franske kultur, og på grund af det, og på grund af det storslåede hof, han havde, så fik han tilnavnet Solkongen. Under Ludvig den 14. regeringstid, der så vi også enevældens ideologi kom klar til udtryk. Ludvig han mente nemlig, at han var konge af Guds nåde, og det var en tankegang, som de andre europæiske konger de adopterede. Så vi han mente, at han var nærmest guddommelig. Han var i hvert fald udvalgt af Gud til at lede folket. Så derfor så var han i sidste ende kun ansvarlig over for Gud. Og hvis en konge er udvalgt af Gud, så skal han ikke gå og holdes til regnskab for, hvordan han forvalter den magt over for noget menneske. Så det var altså tankegangen i ene det her. Det vil sige, at det at sætte sig op mod kongen, det var praktisk talt det samme som at sætte sig op mod Gud. Kongen han var ikke længere bundet af loven, nu var han loven. De enevældige kongers styre fungerede på den måde, at de havde ministre og embedsmænd omkring sig, der var eksperter i forskellige fagforhold. Så det kunne eksempelvis være skat og retsvæsen og uddannelse. Så der var masser af råd og vejledninger at få, men det var i sidste ende op til kongerne selv, om de ville lytte til de råd, de nogle gange fik. I løbet af den 14. tilfælde, der var han selv dybt engageret i mange forskellige politiske forhold i Frankrig, og alle store beslutninger, de skulle godkendes sig ham. De her konger de udpegede selv deres embedsmænd, de udpegede selv deres ministre. Og det, der var karakteristisk for Ludvig 14., det var, at han ofte udpegede folk, der ikke kom fra adelige familier. Og det var jo nogle gange for at signalere, at han ikke ønskede at dele sin magt med nogen. Vi ser simpelthen magten blive samlet hos et enkelt individ. Under Ludvigs styre, der blev der opbygget en hofkultur, der skulle understrege kongens ophøjet status. Så uden for Paris, ved Versailles, der byggede kongen et gigantisk og meget, meget smukt slot, som havde en stor symmetrisk have, og her der bosat Ludvig sig. Så alle personer, der gerne ville gøre politisk karriere, alle der gerne ville stige i graderne, de var også nødt til at slå sig ned der. Den med at være omkring 10.000 personer omkring hoffet, og det blev simpelthen sådan en lille verden for sig med opera, teater, ballet osv. Hvad sig den med at blive omdrejningspunktet for hele landets politiske, økonomiske og kulturelle liv. Her måtte folk deltage i hofceremonier, og man skulle have den rigtige hofetikette, hvis man havde forhåbninger om at nærme sig kongen. For det var simpelthen sådan, det var. Hvis man gerne ville have politisk indflydelse, så skulle man have en god relation til kongen. Rundt omkring i Europa, der begyndte de øvrige konger at kopiere det her franske hof, så de fik bygget palæer og slotte, der var i stil med Versailles, og mange steder, der begyndte man faktisk også at tale fransk ved hoffet. Fransk, det blev simpelthen overklassens sprog, og den franske model, den blev så kopieret, at Internationale handler de foregik på fransk, og mange steder der begyndte man at dyrke fransk kultur, så man lyttede til fransk musik og så på fransk kunst og læste fransk litteratur. I Frankrig der var det ikke kun vigtigt at man styrkede kongemagten, det var også vigtigt at man gjorde landets økonomi så stærk som overhovedet muligt, og det gjorde man ved at udvikle et økonomisk system som man kalder for merkantilismen. Og merkantil, betyder købmandskab eller handel, og det merkantilismen i meget høj grad går ud på, det er at man gerne vil skabe overskud på handelsbalancen. Hans balance er afgjort af, hvor meget man sælger til udlandet i forhold til, hvor meget man køber i udlandet. Hvis man sælger meget til udlandet, så er det godt, fordi på den måde så får man udenlands guld og penge ind til ens eget land, og det viser også, at man har været i stand til at lave nogle produkter og nogle varer, som er eftertragtede og som folk i udlandet gerne vil købe. Hvis man derimod køber mere i udlandet, end man sælger, så er det en negativ ting, fordi så forsvinder der jo guld ud af ens eget land, og det viser også, at man ikke har været dygtig nok til at lave nogle ting, som folk i udlandet de har interesse i. Og grunden til, at den franske konge godt kunne tænke sig, at man får overskud på handelsbalancen, det er ikke kun fordi, at så har hans undersåtter flere ressourcer at handle med. Det giver også mulighed for at opkræve endnu flere skatter, fordi der kommer mere guld til landet. Det er smart. Derudover så er det naturligvis også en fordel, fordi man kan svække sine europæiske modstandere, hvis de mister værdier. Også smart. I Frankrig der gjorde man det, at man gerne ville skabe gode betingelser for frihandel handel inden for landets grænser. Tidligere der havde det været sådan, at der rundt omkring i Frankrig var forskellige tolmure, så hvis en handelsmand rejste ud og gerne ville sælge sine varer til personer, der boede langt væk, så kunne han komme til en vej eller til en flod, og så skulle han betale en tolv for at komme videre. Derfor så var han nødt til at gøre sine varer dyrere for at kunne betale for den her tolv. Men det vil man altså gerne undgå, så man inddelte Frankrig i nogle store distrikter, og der fjernede man så tollen inden for de distrikter. Og det var så med det formål at få folk til at handle mere. Noget andet, man gjorde, det var, at man lavede bedre transportforhold, så man lavede et bedre vejnet, og man sørgede for at lave nye kanaler, der kunne binde floderne sammen. Så franskmændene de skulle altså handle mere med hinanden, og for at sørge for, at de franske værdier de blev i Frankrig, så lavede man en stor tolmur uden om landet. Så det vil sige, at franskmændene de fik en klar gevinst, hvis de kun handlede med andre franskmænd, fordi der i store distrikter var lavet frihandel inden for landets grænser, men man skulle til gengæld betale tolv, hvis man købte udenlandske varer. Så derfor så var der et klart incitament til kun at handle med franskmænd. Det næste mål det var at sørge for, at de franske varer de blev så velproduceret og attraktive, at folk i udlandet de gerne ville købe dem, så man kunne få udenlands guld til Frankrig. Og det man gjorde, det var, at man forbød simpelthen de dygtigste franske håndværkere i at rejse til udlandet. Til gengæld så forsøgte man at lokke udlandske eksperter og dygtige udlandske håndværkere til Frankrig, ved at give dem gode og lukrative forhold. I det hele taget så gjorde man meget for at gøre produktionen i Frankrig bedre, og man gav også statsstøtte til nogle håndværkere og til nogle virksomheder. Og det her, det virkede, de franske varer de blev meget populære i resten af Europa. Det galt især sådan nogle luksusvarer som tekstil, glas, parfume og lignende. Så staten har stor indflydelse på økonomien i det her system, og den her merkantilisme ender med at blive en succes for Frankrig. Der kommer mere guld til landet, flere penge til landet, og kongen kan dermed opkræve mere skat. Og de penge, han får ind, dem kan han bruge på at holde hof og på at styrke militæret. Og det her det ender også med at rykke ved den magtbalance, der er i Europa, for Frankrig ender med at blive den stærkeste landmilitære magt. De udvider også floden, men der er det dog fortsat britterne, der er stærkest. Så de andre lande, de kigger på Frankrig og begynder at kopiere den her merkantilisme, Og vi ser i den periode, at det bliver vigtigt at skaffe endnu flere kolonier i Asien og i Afrika og i Fjernøsten, fordi der kan man skaffe de varer og især de råstoffer, som man ikke havde adgang til i ens eget land, og dermed så undgår man at skal betale andre lande for at købe det, og på den måde beholder man guld og penge i sit eget land. Så derfor så ser vi, at europæerne får endnu flere kolonier i den her periode. Og man kan sige, at de ting, jeg står og taler om her, det her med at lægge tolv på udenlandske varer, det her med at lave frihandel i nogle områder i en eget land, det her med at styrke produktionen og de her forskellige ting, det er jo nogle ting, vi har set før. Det franskmændene bare rigtig gode til, det er at tænke det hele sammen, hele tiden med den ambition at skabe overskud på den her handelsbalance. Så det er altså et system, der dominerer Europa frem til de store revolutioner. Det er et system, hvor kongen har al magten, hvor adelen ikke længere kan true ham, og hvor kongen bliver anset for at være nærmest guddommelig. Og det vi kan overordnet sige om perioden, det er, at man går fra en decentralisering til en mere moderne stat. Euro øh, Europas lande havde nogle forskellige territorier og provinser, hvor der måske var forskellige sædvaner, skikke, traditioner og måske endda forskellige lovgivning og det hele bliver i stedet for i den her periode meget mere ensartet og meget mere centralt styret, så de forskellige provinser, de forskellige områder i landene begynder at ligne mere hinanden. Man kan jo sige om den her ene vælde, at man godt kan forestille sig, at den fungerer i nogle perioder, hvis man har en konge, der er dygtig og kompetent og god til at varetage befolkningens interesser, men det andet kan så sandelig også være tilfældet, hvis man har en konge, der ikke er opgaven voksen og som ikke er kompetent. Vi har jo masser af eksempler på enevældige konger, der ikke var så interesserede i at styre landet, så meget hellere bare ville gå på jagt og feste. Og i de perioder, der var landets styre så overladt til de embedsmænd og til de ministre, der havde formået at få indflydelse. Og så kunne de jo have forskellige ønsker om, hvad der skulle ske med landet. Noget endnu værre, det kunne være, hvis den konge, der sad på tronen, var psykisk eller mentalt ustabil. Det har vi også eksempler på, også i Danmarks historie, men det er en historie til en anden god gang.